Kompans hovedkontor, som ligger lidt uden for Odense, fortjener at få bæredygtig betonprisen, fordi de på flere måder har arbejdet med bæredygtigheden. Det vi specielt har kigget på her er facadeudformningen, som jo er spændende at se på, fordi den signalerer det lejende menneske. Det er det, de laver, udstyr til legepladser. Og det gør den facade med nogle betonelementer, som har en utraditionel form. De er mere organiske i formen, og det har man kunnet lave i en tynd betonkonstruktion. Betonbagplade, som kun er 6 cm tyk, og så en høj isolering udenpå og en pudset overflade. At overfladen er pudset giver også nogle muligheder for en facadeoverflade med en behandling, som lettere bliver vasket ren af regnvejr. Man har lavet nogle betonelementer, som ikke fremtræder som betonelementer i facaden. Fordi man med den overfladebehandling, altså den udvendige isolering og pudsoverfladen, har kunnet sammenføje elementerne, således at du ikke ser nogen fuger. Og det er jo en interessant udvikling inden for betonelementet. Arkitekten får jo en stor udfordring, når han skal signalere et firmas logo i facaden, og det er det, han er blevet bedt om her. Jeg synes, de som arkitekter er sluppet godt fra det, fordi de har givet den lidt lejende visuelle indtryk af facaden, som firmaet gerne vil kendetegnes ved. Altså, når vi taler om bæredygtighed, så er det jo ikke bare materialernes bæredygtighed, men så er det jo også bygningens ressourceforbrug i øvrigt, herunder især ressourceforbrug til drift, altså til opvarmning og eventuel køling. Og her er der tale om nogle højisolerede betonelementer. En udvendig isolering på betonen, og derefter et puslag, og det sikrer altså, at det bliver et lavenergibyggeri. Samtidig ved, at der er store vinduesarealer, så får man altså så meget dagslys ind, at ressourceforbruget til belysning også er blevet reduceret. Så det er med til at give den bæredygtige profil. Det forbedrer så også det indeklimaet, og det vigtigste af alt må det være, at medarbejderne har et godt arbejdsmiljø at sidde i. Det er interessant, at bygningen energimæssigt er en lavenergibygning. Og det er den jo blevet, både fordi man har brugt en tynd betonkonstruktion og brugt en meget kraftig isolering. Sådan at ressourceforbruget til opvarmningen af bygningen er lavt. Og det gør det jo samlet set til en interessant bygning, en relevant bygning at give årets bæredygtig betonpris.